Okay, tak, Karina. Men det er bedre her, at du ikke kigger ned. Godt. Jeg hedder Sissel Bøje Rasmussen, og jeg er 13 år gammel. Jeg hedder Vincent, og jeg er 12 år gammel. Jeg gik til ballet i 2-3 år sammen med en anden, og så spurgte hun, om jeg ville til optagelsesprøve til balletskolen. Og det ville jeg så gerne, og så var jeg til optagelsesprøve, og så kom jeg ind, og så, det blev jeg glad for. Vincent var Vincents ældste storebror, danser, og så tog vi nogle fridage i Aarhus for at se deres forestilling. Og på det tidspunkt var Louis med Peter Schaufus. Og Peter siger så til Louis, skal din lillebror ikke danse ballet? Altså, jeg tror bare, at Peter Schaufus han så et eller andet, som han synes, at det var noget, jeg godt kunne bruge. Så derfor så synes han, at jeg skulle prøve at gå på balletskolen. Balletskolen i Holstebro startede i 1996, udelukkende som en afdeling af Det Kongelige Teaters Balletskole. Det var egentlig det, der var den oprindelige plan, og så har det jo så udviklet sig markant derfra. Vi fik næsten ikke begyndt på det. Så når jeg kommer i skole, så har vi nogle morgentimer. Klokken 11 skal vi ned og klæde om til vores ballettøj. Så skal vi træne der 1,5 time. Og så er vi færdige 1:15. Så efter det, så har vi lige et kvarter til at klæde om. Så skal vi have nogle flere timer. Sådan er min dag normalt. Det bedste ved ballet, det er at danse på tåspids. Det er rigtig sjovt. Hvor man ser altid, at alle de voksne dansere i København, de danser op på tåspids. Det synes jeg, der er rigtig pænt og rigtig flot og elegant. Det er nok at få lov til at vise det for andre, når vi skal optræde sådan til store forestillinger eller bare for skoler. Det kan være alle mulige ting. Så er det sådan dejligt at vise, at man går til noget dans, som er rigtig flot at danse. Ballet, det betyder rigtig meget for mig. Man føler sig sådan meget fri, og man nyder det bare. Og stå klar. Og 1 og 2 og op og ned. Udover Det Kongelige Teaters Balletskole, så har vi jo så danselinjen, og det betyder jo, at vi har 132 børn på dagskolen, hvor der jo oprindeligt kun var tænkt, at der skulle være maksimalt 30 børn til og med 6. klasse. Og skolegangen er jo tip-top, og det betyder jo rigtig meget for os også, at på trods af, at hun skal bruge timer på træning og dans, jamen at skoleundervisningen er så god, som den er, så hun altid kan komme videre. Altså det der med at søge uddannelse efter sikkerhed, det synes jeg, historien har bevist mange gange, det er nok den største fejltagelse. Det handler om at finde ud af, hvad man er god til, og hvad man brænder for, og så finde det, og så gå efter det. De ting, man skal have for at være balletdanser, er først og fremmest, at man skal have lyst til at danse. Men så er det mange fysiske ting, krav, man skal have til at være balletdanser. Det er, at man skal have turnering. Det er, hvordan man kan dreje ens ben udad. Man skal være smidig, så man kan lave spagat til begge sider og splits. Man skal have gode fødder. Det er en god vrist, så når man strækker fødderne, det ser pænt ud. Det er linjer, det handler om at lave flot linjer. Og så ud over det skal man kunne høre musik og være musikalsk og fortælle historier og være skuespiller. Så det er virkelig mange ting. Ballet, det er jo på fransk, så vi lærer fra starten af alle positioner med fødderne, men så kommer vi til, at det hedder en plie, hvor vi så bare står op og bøjer benene ud til siden, og tendu, hvor vi strækker foden frem. Men det
Det er noget, man lærer helt fra starten, og det bliver sagt hver dag, og mange gange, så det er bare noget, der kommer ind i hovedet. Og glissade, spring, far i, spring, og far i er som blev battu. Det mindst sjove ved ballet, Det er, når vi har konditræning i ballet, og så står vi så op. Vi skal møde 7:15 om onsdagen, og så skal vi sådan løbe og lave styrkeøvelser og sådan noget. Ja, når konditræningen, det er ikke sådan rigtig sjovt at skulle stå op, og så bare ud og træne, og så træne igen og have time til 3:30. Det her, det handler jo måske også om 15% talent og 85% hårdt arbejde. Det værste? Det ved jeg ikke, det tænker jeg ikke over. Fordi hvis der var noget, der var slemt, så var han der jo ikke længere. Tanken om, at hun hver eneste år skal til den eksamen. Består hun, eller består hun ikke? Altså det er jo, vi elsker hende jo ligegyldigt hvad jo, men det er mere bekymringen for hendes vedkommende. Altså børnene skal jo til en eksamen hver eneste år, en balleteksamen, som typisk ligger i maj måned. Og heldigvis er det da sådan, at de fleste består den eksamen, men der er jo også altid nogen, der ryger i svinget. Hvis de ikke består, så heldigvis her på skolen har vi en anden danselinje, så de kan godt fortsætte med noget andet dans. Standard latin, hip-hop, moderne. Ellers kan de vælge at sige, jamen det er ballet. Jeg havde ikke kroppen til ballet, så vil jeg gerne skifte skole og tage en anden retning i livet. Ej, skal vi læse så meget? Ja, det skal I. Eksamen i 6. klasse er jo så ganske specielt, kan man sige, fordi det er det afgørende år. Det er året, der er afgørende for, om de får lov til at få drømmen opfyldt om at komme til København. Det er det, man bliver en lille smule nervøs, men man er mest spændt og sådan helt. Man glæder sig bare til at vise, hvad man kan, og om man er god nok. Når man når til eksamen, så er der selvfølgelig et meget stort pres på, hvor godt man gør det. Og man gør jo selvfølgelig sit bedste, og så kan man håbe på, at man går videre. Jeg vil gerne til København, fordi vi har været der en masse gange, og vi kender dem godt. Det er virkelig hyggeligt på det kollegie, vi skal bo på, og det med vores klasse, de er rigtig søde. Det bliver da specielt, det gør det da. Altså, så stor er hun jo heller ikke, synes vi. Det er for tidligt. Ja, men Bare vil hellere hende hjemme. Det vil da være tomt, men det er jo vist hele tiden, så det er jo en lang proces, man kan gå og forberede sig til stille og roligt, hvis nu han består og så skal videre til København. Man bliver selvfølgelig rigtig, rigtig ked af at flytte væk fra alle sine venner, som man jo har gået i klasse med i 6 år. Men altså, så får man nogle nye venner, og så kan man måske tage over og besøge sine gamle venner. Man kan sige, at ved skiftet til København, det er jo ikke noget, der sker sådan fra den ene dag til den anden. Det er jo noget, som både børn og forældre bliver forberedt på i rigtig, rigtig god tid. Og så kan de jo forvente et liv fyldt med det, de elsker. Et liv fyldt med dansen, hverdag fyldt med dans. Det har de i forvejen, men det er markant mere, når de kommer til København. Tak. 2, 3, 4, 5, plie. Det er jo bare uvidenhed. Altså fordommen bunder jo tit i uvidenhed. At det er mit ønske, og det er min drøm, om han mister en barndom. Og så til de der sådan helt gammeldags-agtige, at så gør jeg min søn til homoseksuel. Hvis det at danse kunne gøre en mand til homoseksuel, og det er sjovt, den bliver jo ikke spurgt i forhold til pigerne, så må der da være nogle danseforeninger, der skal nedlægges rundt omkring. Det der square-dans, det er også noget værre noget. De bliver bøsser alle sammen. Det er jeg sådan lidt ligeglad med, fordi det er noget, jeg godt kan lide. Så jeg er ligeglad med, hvad folk synes om det. De spørger så selvfølgelig, om det er sjovt, og det synes jeg så selvfølgelig også, det er. Og så spørger de, om det ikke er hårdt, og det synes jeg, det er.
Ja, det er ret hårdt. Men det er det der med at få skader. Det er det værste. Man slider fødderne meget. Jeg vil sige, hvis det er fysiske omkostninger, det er det samme som alle sportsgrene. Altså hvis man har en god kondition, og så laver øvelser og styrkeøvelser, så bliver det ikke skadet af det. Hvis de har en stor svaghed et eller andet sted, men, så kan det godt komme til at gøre ondt, men så vil de også have det, hvis de spiller til håndbold eller noget. Selvfølgelig passer man på, men man skal også huske at leve livet, ikke også? Og alt kan jo ske. Det kan også ske ude på fortovet, da man falder. Ens krop vender sig til, at så når man står op, så ved den, at nu skal vi lige have nogle morgentimer, og så skal vi træne. Det er jo så noget af det, som jeg bliver spurgt om, er udefra kommende. Det er omkring det med, at også er skader med hans krop, og det er hårdt for hans krop. Så må jeg jo så spørge, hvad laver alle de fodbold, håndbold og ishockeybørn? Og børn, der går til boksning, og børn, der går til karate, så skulle de jo faktisk alle sammen gå til Yatzy eller fiskning, som det sikreste. Fremtiden for Sissel. Men hun kommer til at beskæftige sig med noget, hun brænder for. Uanset om det er balletten eller det er noget helt andet. Jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig at komme videre til København og blive stor balletdanser. Jeg håber på, at jeg går videre, og så også, når jeg er i København, så går videre til 9. og 10. og så bliver man så førsteårsaspirant. Det er ligesom første G. Og så er der så 3 år, hvor man er aspirant. Så bliver man så en voksen danser. Hvis man så fortsætter og bliver rigtig god, så kan man få lov til at være solodanser. Det kunne jeg godt tænke mig. At din vigtigste rolle som forælder, det er at lære dine børn at flyve selv. Og det er det. Og når jeg så ser, at han får lov til at være i det, han kan lide, og den disciplin og de ting, der følger med, så ser jeg også en fugleunge, der lærer at flyve selv. Og det gør mig, det er en sejr, synes jeg. Indtil for et par år siden, der var det gennemsnitlige tal, at der blev uddannet 2,4 dansere om året. Når du så tænker på, at der måske totalt set bliver optaget på landsplan, måske op i nærheden af 50 børn om året, så kan du godt se, at så er der jo et markant frafald undervejs. Og det hænger jo sammen med flere ting, men hænger jo først og fremmest sammen med, at Den Kongelige Ballet jo er og fortsat skal være en af de allerbedste balletter i verden. Så vi snakker jo om verdensklasse.